protect your camera, Johans? Fuck nej. Er du klar? Fuck, hvad laver du? Du går. Hey, vi skal til sagen. Ej, der er gode bluer sådan her. Wow. Jeg træder i popcorn. Okay, vi har ikke engang... Slap af. Okay, vi har ikke engang lavet intro. Hvad laver vi? Vi går rundt nu. Hej alle sammen og velkommen til den her smadret video. Jeg har Hans Peter med, og vi skal simpelthen smadre nogle ting. Vi skal smadre... Hej. Yes. Vi skal smadre nogle vandmelon. Og kan du så lige fortælle os, hvad vi ellers skal smadre? Jamen jeg ved jo ikke, hvad vi ellers skal smadre. Nej. Det er fordi, jeg skal være med i Johans video her, hvor vi skal smadre nogle ting med hans Fortnite Icebreaker, som han har lavet. Der er kort deroppe, så kan I se den. Det, der viser han, hvordan man laver sådan en svin der. Vi skal flække nogle pommes. Popcorn i hvert fald, som vi kunne se der. Og en æggebakke er det så nogen, der synes, det var sjovt at flække. Nå, det er ikke dig, der har fundet tingene frem. Nej, det er kommentar. Jeg skulle lige til at sige, hold nu kæft, hvor er du lige i dø for landet, var Johans. Men så er det så bare en eller anden kommentar derude, der er det. Ej, sorry. Det er sødt med en. Hvad? Så der sidder en, der har valgt, at vi skal flække et træ, men det er sådan det nærmeste, vi kommer på et træ, fordi ellers så kommer Naturstyrelsen efter os, alt muligt mærkeligt. Og det magter vi ikke. Fuck dem, mand. Altså, men jeg elsker naturen. Jeg er en fortaler og red ozonlaget. Vi har kun én verden. Only one world. Protected with peace. Den sidste ting, det er en sko, som vi skal flække. Første ting, vi smadrer, det styrer Johans. Okay. Ja, okay. Første ting, vi smadrer, det er en æggebak. Det var det eneste kommentar, han fik. Han var nødt til at tage dem med. Ej, så er det lige for, at han får nogle flere kommentarer her til næste video. Fordi så er der mange flere fede ting, der kan blive flækket. Og han flækker dem. Så det glemte jeg også at sige. Efter at sådan min seneste video med det her, den fik sådan sygt mange likes i forhold til visninger. Så laver vi selvfølgelig en toer, og vi er allerede godt i gang. Så like den her, hvis du vil se en træer. Er det min video så, eller hvad? Nej, jeg er ikke lige helt færdig med at flække. Må jeg lige give et skud? Mm. Shit, man. Den brækker lige noget af jorden op. Ej. den burde ikke hedde en icebreaker, mere sådan en krasplæne. Sjovt, Johannes. Sådan her er The Aftermath, når den lige har været en tur igennem min icebreaker. Så vælger jeg. Jeg vælger din sko. Er I klar på det her? Ej, man skal passe på, at den ikke hakker ned, og så ryger op i hovedet på en igen. Jamen, det gør man. Man skal lige holde afstanden, lidt ligesom når man spiller rundbold. Lige sørge for, at man ikke dasker de andre i hovedet. Det vil være lidt misforstået. Det sker jo ikke en skid med sådan noget gummi. Han er helt seriøst, du skal passe på, fordi den der længe flyver op i hovedet på dig. Og det er ikke engang for sjov, det kan den. Smækker du tilpas nok ned, så flyver den op i kraniet på dig. Ej. Jo, det kan godt ske. Tror jeg ikke. Jo. Du er ikke helt for... Wow, okay. Men nu bliver storebror her lige lidt bekymret, fordi jeg kan jo se det der, det går rigtig, rigtig galt. Der er ikke nogen af jer herude, der skal lave det der, fordi det der, det er ret dumt faktisk. Jeg synes faktisk, Jørgens, han skal have en hjelm på, når han gør det der, fordi den her, den kan flyve lige op og flække kraniet på ham. Det ønsker jeg da ikke for min bror. Nej, men helt seriøst, hyrer du tilpas nok ned, at den kan susle lige op, så flækker du dig selv der. Du er dramatisk. Jamen, det er sgu da ikke engang løgn, altså. Man kan ikke rigtig se den, altså når den er ødelagt. Jeg tror, at vi tager nogle popcorn som næste ting. Det bliver rigtig sjovt. Popcorn. Der prøvede jeg at bruge den flade ende. Den havde jeg ikke set komme, hva'? Det siger PAR! Det er dig, der ruder. Nej, siger du. Hvad fuck laver du? Du kan selv rute op. Din video. Dit svineri. Ej, det skal jeg nok ikke sige. Du har også altid hjulpet mig i, det skal knuses. By the way, der er kort herop, så kan I klikke på det der. Det er sådan en serie, hvor min bror og jeg, vi knuser forskellige ting. Med en hydraulikpresse med 10 ton, svarende til sådan 3 fuldevoksne elefanter, så knuser vi alt muligt. Ja, I kan se nogen der. Åh, jeg er på kur, jeg må ikke. Det er jeg ikke. Hest. Så er det din tur. Næste ting, vi skal flække, det er træ. Så ramte jeg engang. Kan du flække det midt over, imens du ligger og sover? Det bliver svært. Du er en ært.
fedtet halsrør med popcornstykker. Et Fortnite icebreaker, det er noget, der rykker. Lige om lidt, så venter Johannes, og så skal han gå med krykker! Der begynder at komme myg, ej hvor styg. Der begynder at komme myg, ej hvor styg. Der begynder at komme myg, ej hvor styg. Johannes flækker et træ lige der. Imens vil folk begynde at tage deres hænder op i deres svære. Og Johannes har faktisk et svær. Han har kostet rundt med det lige her. Nu prøver han at flække et træ med sin Fortnite icebreaker. Det er fucking svært. Højdepunktet, det er vandmelonen, og den får undertegnet er heldigvis lov til at smadre. Okay, vi deles om at smadre den. Okay, jeg tager første slag. Okay, to sekunder, vi skal lige hurtigt se, hvordan det her bliver. Det blev sådan her-agtigt. Der begynder også at komme myg, så vi begynder at trække os lidt. Film lige op på den seje kriger HP her. Nu kommer han til at flække det monster, oh yeah. 3, 2, 1, og... Værsgo, nu flækker midt over. Det var lidt sjovere. Skal vi lige prøve at se den? Ah, okay. Nej, det er så jeg bedre, vil også spise. Det er så bedre end i mit hoved. Jeg lige prøvede mig, at jeg kunne tage dig fyret op på dig. Virkelig ynkeligt, det der. Det er virkelig der, man kan bruge Roblox-mimet der. Ej, det skal ikke for meget jord på, fordi jeg vil gerne have den her vandmelon med. Nej, det kan du ikke bruge. Der er kommet jord på. Jeg er ligeglad. Nej, det skal du ikke være, så er du aldrig glad, og det er ikke sundt at spise jord. Man kan få jordbakterier og alt muligt mærkeligt, det skal du ikke have. Har du kørt, man altid skadeskivet salat og sådan noget for ens fødder? Hvad? Et eller andet der i hvert fald. Jamen, jeg vasker det bare godt. Lidt ligesom, at man vasker salat. Nej. Og en gulerod, det har jo også været i jorden. Det bagefter. Lad nu være, og det bliver mørkt. Du skal skynde dig, altså du skal også... Ja, okay, vi har et minut, yes. Vi ses. Okay. Det er wow. Outroen, det her. Det var vildt, det er outroen. Og nu er det min tur. Vi skiftes lige. Husk at smide nogle kommentarer omkring. Ikke for meget. Ikke mere. Stop. Stop. Jeg vil have den. Pas på for sådan der. Det her er ikke sjovt. Stop. Amen altså. Jeg vil have den. Ja, okay. To sek. Ingen stress. Okay, vi har bare 20 sekunder. Yes, jeg vil gerne sige tak, fordi I gad at se med. Jeg vil gerne sige tak, fordi I gad at se med. Hvis I kunne lide det, må jeg meget gerne give et like. Eller subscribe til min kanal, eller min storebrors kanal. Og ja. Det var det. Pas på, Jan. The fuck? Du må tage på kameraet, prøv at filme. Hvorfor kan du også gange i? Du kiggede slet ikke.